kirke er bygget i anden halvdel af 1500-tallet efter reformationen, og i første omgang godt 7 meter lang og godt 4 meter bred. Kirkens udseende i dag, det er faktisk det udtryk, som man fik i 1880'erne, hvor man satte et nyt alterbillede op, og man lavede nye bænke. Menighedsrådet satte sig sammen i 2006 og ville gerne ændre kirken, og det på følgende punkter. Vi vil gerne have ny kunst til at erstatte den for kopibilledet, og vi vil gerne have en bedre tilgængelighed, og vi vil gerne have en bedre sædekomfort. Vi kontaktede derfor Hans Edvard Nørgaard Nielsen, som var direktør på Ny Carlsberg Fond, og han kom og besøgte kirken og var lidt valen i første omgang, om det her det kunne lade sig gøre. Men da han blev tændt for sagen, så kom der skred i tingene. Når du kommer ind i det nye kirkerum, vil du stadigvæk bøje dig, når du skal ind i selve kirkerummet. Men du vil opleve, at der er ens gulvniveau fra indgang og op til knæfald. Når du så kigger længere op, vil du så se den nye kunst. Det nye maleri er udset af Hans Edvard Nørgaard Nielsen. Det er et maleri tilbage fra 70'erne, og det er malet af Knud Agger, som på bosiddende her på Venø i en lang årrække om sommeren. Vi bevarer de gamle sidefløje. De har engang været alterbillede, et såkaldt triptykon, så det er bestået af de to sidefløje og en midterdel, og de har været alterbillede indtil slutningen af 1800-tallet, hvor man lavede den store gennemgribende renovering. Vi bevarer også lysekronen, som er skænket af Læge Bilmand i 1920'erne. Det bliver lavet om, så at der kommer levende lys i, og lysekronen kommer til at hænge over døbefonten. Her har vi så den gamle præstetavle og de præster, der har været på Venø siden sognet blev selvstændigt. Det blev selvstændigt pastorat i 1750. Det var biskop Hans Adolf Morsom, salmedigteren, nede i Ribe. Det var ham, der bestemte, at Venø skulle være selvstændigt pastorat. Så der blev bygget en præstegård i 1750, og siden har der været 38 præster på Venø. De første 28 af dem er her. Så har der været 38 præster på Venø, og gennemsnittet er omkring 7 år, at man har været her. Den præst, der har været her længst, har været her i 15 år, det var Gordon Andersen. Den, der har været her kortest, han nåede ikke herover, for han druknede undervejs. Øens femte præst, Johannes Bakke, er den præst, der er blevet kaldt den skøre præst fra Venø. Og han var meget svær at have med at gøre. Han,
når han kort tid efter, han blev ansat i 1781, og kort tid efter, så stod han og skrovede op på prædikestolen, når han prædikede. Nogle gange mødte han beruset op, og også i løbet af årene, der truede han folk med sit jagtgevær. Og han gjorde også en tjenestepige gravid, og forsøgte at skjule det. Men en nabokone kom forbi og hørte, der var en, der råbte derinde. Og så fik hun åbent dør, der var ellers låst. Og så fik hun hjælp hende med at føde. Han havde håbet, at hun ville dø i barsel. Det endte med, at han blev suspenderet i 1785. Det var meget bøvlet. Og til sidst blev han afsat. Det gjorde han først i 1789, for sådan nogle sager trækker ud. Og det sidste, man har om Bakke, det er, at han gik rundt på Fyn og tiggede og sagde, at han var præst fra Venø. Og man fandt faktisk 105 ristaler i hans bunk. Så det havde han været god til at tikke. Men man måtte ikke tikke. Betleri var forbudt. Han blev sat i Kerteminde Tugthus. Og der, man ved det, fordi at han søgte om at blive løsladt, men det blev han ikke, og siden har man ikke hørt noget om Bakke. Om der er en, der har kædet sig lidt under kirkegangen, det er muligt, men i 1980'erne, der blev der i hvert fald skrabt så meget, så der var antydning af, at der var nogle kalkmalerier inde bagved. Og de er fra 1686 og ret enestående, fordi det var ikke naturligt, at man efter reformationen lavede kalkmalerier. Fra idé til udførelse er der behov for donation. Og der er vi stort tak skyldig til Ny Carlsberg Fond og Hans Edvard Nørgaard Nielsen, som har doneret projektet, som er udført af arkitekt Dan Juncker. Og ligesådan, at Ny Carlsberg Fond har skænket kunsten, alterbilledet og skulpturen Daniel i løvehulen. Og stor tak til AP Møller Fonden, som har doneret 2 millioner til projektet.